Jeg har fået til opgave at lave den her synopsis på det modul, jeg har arbejdet på, som der hedder Det korte 20. århundrede fra 1917 til 1991. Og herudfra har jeg lavet en problemformulering ud fra de givne kilder, som jeg har arbejdet med. Der lyder på, som jeg har valgt at lave sådan her, at den lyder sådan. Hvordan påvirkede den kolde krig verden i sidste ende? Og herunder nogle problemstillinger, hvor at jeg har valgt at sige, den første hedder, at man skal redegøre for forløbet under den kolde krig, for at få lagt ordentlig kan man sige, grund for og baggrundsviden ind i opgaven, så man ved, hvad det er, man sidder og arbejder med. Og som det andet spørgsmål, en anden problemstilling, har jeg lavet en, der hedder analysere den interne magtkamp, der foregik mellem de to supermagter, USA og Sovjetunionen i perioden 1947 til 1991. Fordi at der herimellem så foregår der en masse ting, som ja, det kommer jeg også ind på senere. Og som det tredje spørgsmål har jeg valgt at lave et, der hedder diskutere/vurdere, hvordan kampen imellem de forskellige ideologier påvirkede verden. Ja, til det første spørgsmål, redegør for forløbet under den kolde krig, der kan jeg tænke mig at komme ind på perioden lige efter 2. verdenskrig, hvor at Sovjetunionen gik ind og begyndte at på en måde overtage og erobre nogle af de her lande, som der stod uden ledelse, lige pludselig stod uden at kunne klare sig selv, og bragte dem ind under deres kommunistiske tag, hvor at USA ikke ønskede dette, så de gik ind og tilbød en økonomisk hjælp til lande, der ønskede at holde sig ude af grebet på kommunismen, hvor at ja, der bliver holdt nogle taler, blandt andet den her af Trumans tale, hvor han går ud sådan for første gang op lidt og præsenterer den her idé om at gå ind og hjælpe hos de lande, som der har brug for det, som for eksempel Grækenland og Tjekkiet. Og så har vi så Stianos tale hvor han går ind og kan på en måde sådan give et modsvar til Trumans tale, som jeg altså kom mere i selve opgaven, når jeg skulle lave den, ville komme mere dybere ind på. Og derudover så til slut, lige inden den kolde krigs afslutning, hvor at de går ind og spiller med op mod hinanden, den her terrorbalance, der sådan hviler mellem de to lande omkring kernevåben og så videre, det her våbenkapløb, hvor USA bruger strategi, at de går ind og presser Sovjetunionen økonomisk set til ting, som de ikke kan følge med på, og hvor at den nye leder hos Sovjetunionen, Gorbachev, han går ind og fokuserer mere på at få moderniseret og demokratiseret det sovjetiske samfund, i stedet for at gå ind og have det her våbenkapløb. Så på en måde, så går de ligesom ind og udligner sig selv her. Og ja, under det analyserende. Det andet spørgsmål vil jeg i opgaven gå ind og fortælle om især de her taler her, hvordan den her magtkamp, den kørte frem og tilbage, hvad der blev sagt, hvad der blev gjort, hvad det gjorde ved de forskellige, hvilken indflydelse det havde på befolkningen og på den modstående part osv. Og i det tredje diskuterende vurderingsspørgsmål om, hvordan kampen mellem de forskellige ideologier, de påvirkede verden, der vil jeg gå ind og hive nogle pointer frem fra især Francis Fukuyamas tekstkilde, som jeg har fået med, og komme med nogle af hans pointer frem her, hvor han går ind og stiller spørgsmål omkring de forskellige ideologiers fremtræden i den her periode, hvad de har gjort, hvilken rolle de har spillet osv., og hvilken rolle de har spillet i det, som vores land nu, eller vores verden nu er blevet til her i den her tid.
Altså som konklusion, der vil jeg gå ind og svare på min problemformulering. Hvor at jeg går ind og hvor jeg går ind og hvor jeg til en normal eksamen, når jeg skulle gennemarbejde sådan en synopsis her, ville gå ind og besvare min problemformulering fuldstændig